Dansk for araber, lektion 85 repetition Hvor er det nærmeste supermarked? Hvor er det nærmeste supermarked? Bliver dette solgt per kilo? Bliver dette solgt per kilo? Jeg vil købe den. Jeg vil købe den. Jeg har brug for at købe frimærker. Jeg har brug for at købe frimærker. Hvor kan jeg købe en billet? Hvor kan jeg købe en billet? Hvad ønsker du at købe? Hvad ønsker du at købe? Er der noget, du ønsker at købe? Er der noget, du ønsker at købe? Jeg vil købe et ur til min søn. Jeg vil købe et ur til min søn. Jeg vil købe en mobiltelefon i morgen. Jeg vil købe en mobiltelefon i morgen. Jeg har mistet mit ur, så jeg er nødt til at købe et nyt. Jeg har mistet mit ur, så jeg er nødt til at købe et nyt. Hvor meget koster den bil som du har tænkt dig at købe? Hvor meget koster den bil som du har tænkt dig at købe? Mahmud kan ikke bestemme sig for om han skal købe en Toyota eller en Ford. Mahmud kan ikke bestemme sig for om han skal købe en Toyota eller en Ford. Jeg vil gerne betale nu. Jeg vil gerne betale nu. Sana elsker at shoppe. Sana elsker at shoppe. Jeg glemte at købe sukker. Jeg glemte at købe sukker. Hvor købte du denne kjole henne? Hvor købte du denne kjole henne? Købte du den i dag eller i går? Købte du den i dag eller i går? Vil du købe den bil? Vil du købe den bil? vil købe en gave til sin kæreste. Hun vil købe en gave til sin kæreste. Jeg køber altid mit brød for bæren. Jeg køber altid mit brød for bæren. Jeg kender ham. Jeg kender ham. De hader hende. De hader hende. Hvem vil hjælpe ham om en time? Hvem vil hjælpe ham om en time? Hvad synes du om hende? Hvad synes du om hende? Hvorfor er der ingen, der svarer ham? Hvorfor er der ingen, der svarer ham? Han har kendt hende i lang tid. Han har kendt hende i lang tid. Hun mødte hende på gaden. Hun mødte hende på gaden. Bilisten så ham ikke. Bilisten så ham ikke. Jeg misunder hende. Jeg missoner hende. Lad hende gå. Lad hende gå. Jeg ringede til ham. Jeg ringede til ham. Du skal hjælpe hende. Du skal hjælpe hende. Kig på ham. Kig på ham. Jeg gjorde hende sur, jeg gjorde hende sur. Hvad skete der med ham? Hvad skete der med ham? Vi fik ham til at gå. Vi fik ham til at gå. Jeg elsker hende stadig. Jeg elsker hende stadig hvad gjorde hende så ked af det? Hvad gjorde hende så ked af det? Folk grinede af ham. Folk grinede af ham. Jeg købte en taske til hende. Jeg købte en taske til hende. Tag den. Tag den. Læg den ned. Læg den ned. Jeg bruger den. Jeg bruger den. Fyld den op. Fyld den op. Gør den mindre. Gør den mindre. De tror på det. De tror på det. Ingen forstår det. Ingen forstår det. Fortæl mig om det. Fortæl mig om det. Sig det på engelsk. Sig det på engelsk. Lad mig prøve den. Lad mig prøve den. Lad mig gøre det. Lad mig gøre det. Giv den til ham. Giv den til ham. Rør den ikke. Rør den ikke. Jeg gjorde det hurtigt. Jeg gjorde det hurtigt. Jeg kan ikke gøre det. Jeg kan ikke gøre det. Jeg er nødt til at finde den. Jeg er nødt til at finde den. Kan du ikke føle det? Kan du ikke føle det? Vi troede ikke på det. Vi troede ikke på det. Jeg vil ikke sælge den. Jeg vil ikke sælge den. Jeg kan heller ikke lide det. Jeg kan heller ikke lide det. Kom med os. Kom med os. De elsker os. De elsker os. Kom og hjælp os. Kom og hjælp os. Husker du os? Husker du os? Han kender ingen af os. Han kender ingen af os. Taler du om os? Taler du om os? Vær venlig at fortælle os om din familie. Vær venlig at fortælle os om din familie. Dit privatliv er vigtigt for os. Dit privatliv er vigtigt for os. Han bad os om at være stille. Han bad os om at være stille. Ingen af os taler tysk. Ingen af os taler tysk. Der var mad nok til os alle. Der var mad nok til os alle. Måske skulle vi tage Ahmed med os. Måske skulle vi tage Ahmed med os. Vi vil hjælpe ham, hvis han beder os om det. Vi vil hjælpe ham, hvis han beder os om det. Jeg regner med, at du hjælper os. Jeg regner med, at du hjælper os. Læreren gav os mange bøger. Læreren gav os mange bøger. Disse mennesker fortalte os ingenting om dig. Disse mennesker fortalte os ingenting om dig. Vi kan ikke hjælpe dig med mindre du hjælper os. Vi kan ikke hjælpe dig, med mindre du hjælper os. Jeg er sikker på, at Mahmud vil fortælle os sandheden. Jeg er sikker på, at Mahmud vil fortælle os sandheden. Hvorfor vil du ikke spise frokost med os? Hvorfor vil du ikke spise frokost med os? Han kan ikke lide os, derfor vil han ikke spise med os. Han kan ikke lide os, derfor vil han ikke spise med os.